Spring ud i et nyt skoleår med sjove aktiviteter i Waves. Kom og vær med i børneværkstedet, hvor du kan lave dine egne skoleting. Eller deltag i skolestartskonkurrencen og vind en MacBook Air. I Waves finder du alt til en smart skolestart. Klik her og læs mere. Tag bare hele familien med på shopping. Vi har 3.200 gratis parkeringspladser helt uden tidsbegrænsning. Vi ses i Waves Shopping Center.